en trussel mod fisk og så videre, fordi de dræber deres mad og deres larver og det hele. Og de gør det uophørligt, ikke? Ja, det kan man jo sige. Men du ser dræber, er de farlige for os? Nej, de bliver kaldt dræbergopler, og det gør de, det er fordi de tror, at de kommer, jeg kan ikke huske, hvor de kommer fra, men i Sortehavet, der var de også invasive. Kom de også som sådan en invasion, og der dræbte de jo alt. Fiskeindustrien gik fuldstændig ned. Men det er jo det, der er så frygteligt, når der lige pludselig kommer sådan en, ikke? Den er der. Kan man tage et pænt billede af det? Skal jeg da også